Ja, nu er den der.
Tælle ørne her for nylig, der er talt vi knap 300 over hele landet, og de 300, der var der blandt andet 17 her i Roskilde Fjord. Så der jo i mellemtiden været lidt tøvær og blev frost igen, så de har flyttet sig lidt rundt, og fugle kan jo flyve, og især ørne, de kan sagtens tilbagelægge en 10-20 km i løbet af et øjeblik, så der er ingen garanti, men vi har der trods alt indtil nu haft tre ørne i dag. Og jeg tror også, at tre ørne for 2 timer, så burde det også give tre ørne de næste 2 timer. Og hvis det ikke holder helt stik, så kan vi også klare os med vinter. For jer, der ikke har prøvet at se en havørn tæt på, så kan jeg fortælle jer, at de her to røde pinde, de står for at vise vingefanget på en havørn. Det er omkring 2,5 meter knap nok i vingefang, og det er Nordeuropas største rovfugl. Den er jo først kommet til Danmark her for, hvad bliver det, 15 år siden, da den begyndte at yngle. De tyske ørne, de har været meget succesfulde, fordi de begyndte at trække op nordpå. Vi er så privilegeret, at vi faktisk nede i bunden af Roskilde Fjord, nede ved Bognæs, har et ørnepar, der startede i 2006. Og der fik de så ikke nogen unger på vingerne, men årene efter, der har de så fået 4 unger på vingerne. Havørnen er en meget stationær fugl, det vil sige, at den bliver i sit område. De gamle fugle, de er her stort set hele året. Og som I kan se, så er der jo masser af vandfugle, selvom det meste er frosset til. Så er der jo våger på grund af den stærke strøm her ved Eskilsø. Så der hele tiden er koncentration af vandfugle. Og så kommer havørnene og ser, om de alle sammen har det godt. Er der nogen, der er ved at gå til, og så spiser de dem. Er der nogen, der er svage, så kan de nemmere fange dem. Det er jo sådan, ude i naturen, de er meget forsigtige, selvom de er betydeligt større end andefuglen og svanerne og gæsten, der ligger. Så vil de nødigt gå til og selv komme til skade, så de er meget påpasselige. Der er faktisk et havørn, der slår gæst ned. De kan godt indhente sådan en gåseflok, og så slår den ned på vandet. Men når den så ligger dernede og væser af den på vandet, så skal havørnen alligevel ikke have noget med at gøre. Desuden er der jo så også det problem, at havørnen er jo ikke ligesom andefugle. Den svømmer på vandet, så den skal jo nærmest have trukket sådan en stor fugl ind til strandkanten, før den kan slå den ordentligt ihjel. Vores havørnbestand, den har trivedes godt igennem de senere år. I dag har vi en havørnbestand på 38 par, en del rundt omkring i landet, hovedsageligt her i den østlige del af landet. Og vi har også siden 1996 fået 233 unger på vingerne. Og det er jo
sammen med alle ynglefuglen og ungerne og vintergæster, der kommer fra især Sverige, men også det øvrige, i hvert fald Finland og Baltikum blandt andet, gør jo, at vi har en fin vinterbestand herhjemme. De norske havørn, de bliver op i Norge, på sagen. Der er set en havørn nede i Holland, der har været norsk rig. Men ellers er det ikke nogen, der trækker ned til Europa. Der er også åbent vand deroppe. Dansk Ornitologisk Forening prøver jo at hjælpe havørn ved at beskytte den. Det er jo meget vigtigt, at vi har den som sidste led i fødekæden. Det gør vi blandt andet ved at oprette beskyttelser omkring deres redesteder og så overvåge dem. Så de er altså nogle skyldfugle, desværre. Den østlige del af landet kan vi i dag ikke sådan se redde rigtigt. Det kunne vi på et tidspunkt ved Bognæs, men så rykkede de desværre ind i skoven, så man ikke kan se dem så godt. Der er en masse andre ting, som jeg ikke kan komme i tanke om havørn. Noget har jeg sagt tidligere, og noget vil jeg gerne gentage, hvis jeg kunne huske. Men imens, så kan I gå over på teltet, derovre. Og hunden er udenfor, kan jeg tro. Få en par kaffe og en snydrøm med nogle af vores dygtige folk, der står derovre. Fra medlemmer på prøve i øjeblikket. Det vil sige, at man kan få 3 gratis medlemsblade. Så kan man jo se, om det er noget af interesse. Der bliver op, når vi ser havørn. Det kan være ganske roligt. Også andre fugle. Der er en spiseseddel over ved siden af teltet, hvor der står, hvad for nogle fugle, der er set i dag. De mennesker, der har sådan nogle blå jakker på, der står rundt omkring, de kan I bare fat, hvis de vil vide noget om fuglene. Og ellers prøver vi at informere jer hele tiden om, hvad der sker over i haven. Ja. Er der nogle spørgsmål? Hvis der er noget, I kommer i tanke om senere, så er I meget velkommen til at spørge. Stokker til hovedet. Det er for det, der er så koldt på dagen. Jamen, det er... sætter på meget optisk størrelse på den.
gravænder, pibeænder, rørænder, trollænder. Hvad skal det på stort kald? Der er noget, jeg vil se, så må jeg sige til, så må jeg se, hvad det ja. Men der er jo snart dårligt lys på mere måde. Og så er der kanerne gæste, dem med sort hoved og hvid kæld. Der står busser sådan. Ja, ja, så er det bare underligt, at inden for Aarhuset, der er der altid hunden, der er den største. Den her snakker vi om. Ja, lidt. Den er døbt om til en hunde. Ja, det Har du tjekket træerne over ved Østby, at der ikke sidder nogen over i den?
Bramgæst, du snakkede om før. Ja, det står det jo nu, hvis de ikke har rykket på skolen lige. Skubbetid. Der står noget om bramgæst. Meget sort hals. Ja. Og hvid kæld. Ja, men jeg så... De er der, og de er også skarpe. De er også skarpe. De er helt skarpe. Ja. Kanterne gås. Det håber jeg. Og hvis jeg har et billede her, øverst kanterne gås. Det er bramgæst. Og det er bramgæst. Ja, jeg kan godt se. Det står med en stykke af. Ja. Nå. Så, men den er smule. Det er også godt at have en, man er vant til at kigge i.